allemaal met een blindness op ze willen daar rijden. Dit. Daar in de blindness. Thank you.
Let us sing. Wird man mit dem Mikrofon treu? Nein. Yes. This is super there, but it's that thing, eh? Have you eaten him, eh? Hvem har bygget? Det er en hollænder, som vi har lidt med at gøre, og han bygger jo det ekstreme cykler der, helt selv fra bunden af. Hvor er der bygget det i Holland? Ja. Og har I ikke købt den op i jeres firma så? Nej, han er bare med på vores stand her for at vise sig. Okay. Okay. Yes. Det er noget, der duer. Det er cykelnummer for 102. Og der bevæger vi os sammen over i Næst Skovskole, og selvfølgelig gør vi bare det. Og det kører, kan I høre. Hvad er det? Er dig, der har den her flyve? Ja. Hvor længe har du haft den? Og jeg er lige blevet færdig her for den her slut på sæsonen. Men jeg har haft den i halvandet år. Halvandet år? Hvilket på? Og du har netop bygget Aarhus Skole, ja. Altså efter dengang sidst shopper med farver og det hele. Ja, sammen med Alberta. Ja, har du kørt på den herinde? Ja. På den gøde? Fint. Kan du også køre på den her? Det gør så nok gør det. Ja. Ja, så nu skal jeg køre hjem. Bare noget, du glæder dig til det der. Ja, ja. Hvad er motor, du så ikke kan? Det er en 46 nokke her på 12 minutter forbi. Okay. Så du har skildtaget, og... Ja, den er fuldstændig renoveret. Den har ikke kørt mange timer? Nej. Og den kører bare, kan du høre? Ja. Hvem har hældt mailen på? Nummer 27, det er også bedst old school. Og som I kan se her, jamen, så prøver vi at holde os lidt fra den hvide dansk side og whatever. Ligesom lavet på den gang. Her skal vi også høre lidt på dig. Din cykel? Ja. Gider du at holde mikrofonen i gang? Ja. Vi prøver at tage svans sammen? Ja, vi kan også prøve at forsøge. Har du gjort cyklen ind? Ja, det vil jeg. Så er det håb på alle? Lakeret også. Også lakeret. Du har hørt ikke, at du har haft cyklen ind? Den blev beset, at jeg er i onsdags. Tillykke med den. Giv manden en ordentlig hånd på den her. Flot kaffe. Ja, men så er det at blive udstedet, så det er skudt op. Det er en ekstremt ting, vi får op her også. Og vi kører her Best British. Taler vi så engelsk eller dansk sammen os to? Vi taler dansk, ja. Jamen, nu kom du, og du har godt at se Best British. Kan du fortælle mig lidt om den cykel der? Fortæl dommerne lidt. Min er 100, 51, 5 lukkevæk. Og lavede min egen stil. På oppersten. Lavede dig selv? Ja. Noget du har været ude at køre på til sommer, i sommers? Ja, det har jeg faktisk. Jeg har faktisk købt den ud. Du har også kørt den derude. Hvor kører det? Kan det bremse? Kan det styre? Ja, den er synet hele tiden. Det kører fint nok. Var det gammel lavet i motorer som den for eksempel? Det hele originalt fra 51. Ariel. Hele originalt, siger du? Ja, så man har lige siddet og flyttet om, ikke? Jeg har lavet okay. Lidt bagløb på. Ja. Så ellers så... Ej, det er nogle andre juster, ikke? Jeg ser vinter. Okay. Så har jeg sat håndgear på også her. Okay. Er det stabilt? Duer det? Det kører. Det kører. Ja. Er det sjovt at køre på? Ja, det er skide sjovt. Og du har set? Så kører du ned af. Ej, ja, på sorte plader. Godt ser du ud. Ja. Og vi er klar. Vi kommer igen her i vores kvarne. Vi har cykel nummer 56. Vi bevæger os igen i Best Old School. Nej. Det er bedst café, det ikke er der, og det er bedst oldschool. Der, så vi er på oldschool igen, det kan vi jo se. Det her, det er ikke café, det er ude at trille, og det er også lidt bombestik, for det er kammerat til dig, der var før. Nej, det er det. Hvor længe har du brugt på det? Ring og sætte det sammen har taget en uges tid, så bare for delen igen, og finde ud af, hvad det er. Tak, der fandt vi så en gammel spørgende tak. Så den er bare sådan sammensat, at vi har fundet igennem tiden.
Hvor fandt du den hen i sin tid? Jamen, det er en, jeg har bygget for en anden motorcykel. Okay. Så det var sådan en anden motorcykel, jeg ikke kunne komme med. Så rent tilfældigt, så kom den hos os. Så skal du ud og køre på den til sommer. Hvad med indregistrering af noget? Den er lige nysynet. Den er lige nysynet. Og indregistreret. Godt, tak skal du have. Ja, så der er det at være gang 1, 2 og 1 og 1 og 1. Så vi vil få en kop. Så der kommer, der står her i nærheden, og er i god gang med at bedømme videre. Vi har her cykel nummer 68, og vi er altså igen old school. Og det kan ses, hvem er her? Du er her. Og har du været i byen i går? Ja, det svarer ikke snart. Så må du tage den. Du er med. Jeg var her til at grille i dag her. Hvor er det sket hen? Kan du fortælle det? Ja, det er hemmeligt faktisk. Det var ikke noget på ingen her i går? Nej, det er hemmeligt. Nå, okay. Det er også det cykel, vi skal snakke om her. Er det noget, du har sat sammen? Valgt, gået med i garage? Hvor længe? Et halvt års tid. Kan du fortælle dommerne lige netop, hvorfor det skal være din, der skal have en første præmie? Den er lige pludselig. Hvad er den sat sammen med? Fortæl lidt om det. Ja, han skal have den mikrofon. Man kan sagtens høre, hvad du siger. Du skal bare holde den tæt på. Det er en stivstillet 51 år gang med en 103 kubiks Charlotte motor. Okay. Med 6-trins gearkasse. Er det noget, du har kørt ring på? Har du solgt den ind måske også? Jeg ved ikke, hvis den rigtige pris, det kommer så. Ja. Er det noget, du gør det i at lave en motorcykel i ny og ned og køre den af og lave en ny? Ja, en gang der måske. Hvad er så bedst, at køre eller at bygge motorcykler? Det er bygge. Det er bygge, det er. Jeg ved godt, det er sådan lidt blandet. Men det dur, og det kan køre, og er folk interesseret, så kan de komme med og høre. Ja. Det er nok, hvad der står. Står den hjemme der? Hvad står den for hit? Hvad kunne det være? Madness, yes. Så er vi ikke med, at man tager til bedste. Oi. Ja. Yeah. Er vi klar til det? Der var ikke lige nøje til. Den der, den fik jo faktisk en historie om, da vi gik rundt dernede. Jeg tror også, at en af dommerne dernede og bygget den der engang. Er det rigtigt? Ja. Lad os lige starte med at se, hvad nummer var det, du havde. 51. Det var noget med noget ræs. Det er jo næsten helt sikker på, at vi er nede i... Det kan jeg fortælle, det er en original 86 softtail, som er konstrueret første gang af Ilas Performance. Og så har den været rullet rundt et par gange, så der er kommet... Jeg fik en lille historie, som er sådan, om lige præcis det skete. Det var midt under det hele. Det var måden, at... Vores styre her har vi også lavet igen. Det var oprindeligt med indvendig gas, lidt tykkere, det var herovre. Nu burde det en lille smule mere. Ja. Og så fronten er også bøste nede fra kasseren. Det er skønt, når det stiver. Det er skønt, det er noget, man kan bruge. Vi siger tak, fordi du kommer op med en halv tid. Godt. Vi har lige en ordentlig hånd her. Ja, og vi vil heller ikke gerne se noget mere heroppe, ingen tvivl om det. Vi skal huske at fortælle jer lidt om, at vi altså har den der Nissan, der står der. Det sådan en lille en. Det havde vi jo også over i Fredericia, da Freefire havde deres show derovre i foråret. Der havde vi også en Skyliner, og der var også en hel. Og
her på motorcyklen her oppe nu. Det er en røde kompil, der står heroppe foran. Vi har altså været fire i hver kategori nu, som vi har været ude at vælge på efterfælde for morgen. Og det bliver så 3-4 stoppinger i Taiwan. Jeg går fra helt herop, men altså her har vi en bike i Best Extreme, som står her ud af fire ud af de bedste, som er herinde, en af de fire. Der er du kommet op med, er du dansk? Det er sådan, at du tager lidt, og har den sådan her på munden og hjælp mig lidt med at fortælle, hvis du kan være, der står lige her. Det, der står her, det er en 2006 Night Train, som er en hardcore fedt bagpå. Vi kører med 300 dage. Det er en Twin Cam B-motor, som kører med et Scream E Stage 2 kit, som yder ca. 120 hk. Den kører med højkompression stifter, den kører med racerkasser, brugende topstykker. Den kører med indsprøjtning, den er chiptunet, den kører med en prototype fordamme fra Bonderbein i Tyskland. Og det, der måske er anderledes af den her, det er også en ekstremt vedligeholdelsesfri, der er ude at køre på aften, så det er sådan en promotion på showen, og det er bare små lille mudder. Og så er der bare taget en måde ud, så er det faktisk rigtig pænt. Okay, jeg skal allerførst lige have gentaget en gang. Godt gået, der har vi en ordentlig hånd på den cykel her. Sådan der. Der er ikke nogen, der skal fortælle den mand, hvordan den cykel skal se ud. Den laver han bare selv. Og den kan køre, som vi hører, den var i cykel. Sådan. Yes. Vi har nogle motorcykler dernede. De har sikkert hentet imod, at vi ligger og leger lidt på deres cykler. Ja, hvad nu må komme op her? Åh, her vi havde Det kan jeg se, ja. Nu kommer der ikke mere her. Det kan bare få det ud. Yes. Og hvor har vi ham hen? Best Paint Stage, som er lidt. Her har vi en god Classic Paint, som virkelig kommer frem igen. Altså, det er en Paint, Dome, whatever, hvad ved jeg. Har vi også lidt en heldig. Vi er i Sverige nu, eller hvad? Yes. Hey, Sam, det er din bike her. Vil du være sød og holde den her på mig? Bind på munden, og I hjælper mig med at fortælle lidt. Det er din. Har du ikke, har du haft den? Byggaren är kallad under 8. Han har på 3 år att bygga den. Lacken är kopparfläck. Och silverfläck, bland annat. Okej. Okay. Har du gjort lacken själv? Nej. Nej, nej. Var du för malet den inne? Ja. Då var du för att gjort någonstans av i Sverige? Ja. Okej. Okay. Vem är rasten i cyklen? Vi har fået lavet tank, vi har alt hvad der er, bodyworking, vi har selv lavet styre og... Når nu du siger, at vi har malet, er det dig, der maler? Nej, det er Kurt Jørgensen, jeg har oppe på min stand, vi kilder med sin stand. Okay, vi har simpelthen maleren stående herinde, som har lavet det lige under der. Han står derovre og maler på Leveløs. Okay, ja, og han er lidt om... Åh, han er de fire første, fire bedste banecykler herinde, det må man sige. Det er helt sikkert. Hvad med ejeren af? Jamen, han er ikke andet sted. Jeg ved ikke, hvor fanden han står. Han står over på standen for ham. Okay, så nej, det er ejeren der. Vi har ejeren. Skal vi ikke lige se ejeren deroppe? Yes, flot cykel du har der. Har du været ude at køre på den? Ja. Den var lige, du har været ude at køre? Ja, selvfølgelig. Hvordan er det at køre? Ja, det er fedt. Har du fået i sommer? Ja,
Nej, det er tidligst måned. Og nu Mosø-tampen. Ja, jeg skal lige da ind til Flottes i Horsen. Det gjorde du bare. Ja, det er vand. Tillykke med det, Jørgen, hold i hånd. Sådan, ja. Alle tiders. Ej, ej, og ham, der er kun queer. Sådan er det bare. Vi skal også have ham selv ud og queer på den. Yes, lad os se den i gang. Som vi nok kan se, når studierne kommer herop, stille dem i de forskellige kategorier, og ikke mindst, når vi er ude og bedømme. Ja, vi bevæger os simpelthen rent i mavepladsen lige nu, og ja, det kunne se ud som om, ved du, hvem der har lavet den her? Ja, den har jeg også lavet. Den har du også lavet. Leo simpelthen er lavet sådan noget. Ja, sådan lidt. Okay, har han lavet den til dig, eller hvad? Nej, nej. Hvem er den? Søndag, der er den her, ikke? Okay, kan du fortælle lidt om den her også, hvis du gider høre den her med? Og, ja. Men det er så også en softtale fra 1987. Okay. Startede med at være original. Og så har vi, jamen den har fået hele turen, som man kan se. Ja. Lavet en masse bodywork. Spil sådan en der. Undskyld, hvad hastighed gør den bedst med? Når man ligger et brug, så hvor den bedst? Den er 90. Sådan. Yes, men endnu en i paint. Sådan skal det bare være. Han har en til, yes. Det er bare perfekt. Og der har vi vores smukke piger. Vi skal også lige have en hånd. Står heroppe og hjælper. Sådan. Og det var nummer 12, og hvor vi er ved at sende der. Der er vi stadigvæk i best paint. Det er vi. Vi er ikke ved at være til malerplads. Her synes jeg, du har skiftet en smule stil, har jeg ret eller hvad? Med nogle nyere ting, ikke? Det skal jeg sige, ja. De har nok om det. Ja, det er rigtigt. Hvordan ser man forskel på det? Om den er lavet i USA, eller den er lavet i... Det var ikke spørge, men når man skiller ting der, så har sikkert det slemt på et eller andet sted. Okay, yes, men jeg er ved at lære, så jeg må spørge, og jeg må høre, hvad I siger. Hvordan er det der ekstremt syge? Den der, ja, okay. Den der motor yder omkring 142 hk. 142 hk. Var det den? Det lyder godt. Det var alt. Tak for det. Tak for det. Det er alt tid. Ja, en ordentlig opklare for os. Det var faktisk vores cykler lige pænkenhænser i den klasse, hvor at det er baning, der går højst, sætter resten op fra en tid top for. Ja. Ja, det her har jeg med fungeret med den fedeste træning til Nørmesen Bygsta, Triumph Adventure, som Carpen gik i, kan man ikke råbe for noget år siden. Små meter, lidt hemma med ganske mycket mot, og tycker det er kul at åka til Mecca Raceway. Jeg er med, at der er en af jer, som hælder med lige at skrue på cyklen, at den kører på, men for absolut. Ja, ja. Er du skrevet over her? Sommer du ind tit? Jo, endnu rimelig tit, ja. Ja, det kan jeg godt forstå. Ja. Hvad er Thomas?
Tom Hansen, du har brugt sin tørmaske. Jeg har prøvet at gå i prøvebænk og teste speedometer, og om det hele er passet temperatur og olie på toppen i rullebænk. 3,97. Hvad med acceleration? Jamen, hvis den kan klippe, så ser det fra 0 til 205 sekunder. Fra 0 til 205 sekunder. Hvad mener du, at du tænker på, at du har købt sådan en leg? Cyklen er lavet totalt op. Tanken er blevet forlænget. Urene er blevet bygget ned i. Skyddæmpet systemet er blevet bygget ind under. Og jeg har selv støbt den af kod til den. Og så ekstremt, det må jeg godt sige. Ja, din tillykke med den, og du er jo selvfølgelig med nu. Kan du også give ham en ordentlig hånd? Det er ekstremt. Der er alt en til her, så er det faste. Og vi kommer op i en har en tur på jer, fordi det er jer, som er det, der er planlagt.
Okay, er det en ren reklamecykel? Det er en ren reklamecykel. Som ligger bare rundt på show med, er der jernbanestrillen også deroppe bagved? Ja, det er der normalt. Okay. Men den har været på fest i går ude i skateparken, så den er blevet tømt derude. Okay, det stod simpelthen ude i skateparken i går. Er det dig, der får lov til at køre på den en gang imellem? Det er meget sjovt. Kører du langt på den? Nej. Har I så ikke på trailer? Nej, der har vi ikke. Okay. Hvor langt er det længste, du har været ude og køre på den? Har du været med under at sætte opbygningen af den? Nej, nej, nej. Er den lavet herhjemme? Nej, den er den simpelthen lavet i USA. Jamen, jeg ved godt, du kender faktisk de jernmeister i USA. Jamen, vi er klar. Vi er helt klar heroppe. Det er også, skal jeg se. Vi har fået samlet dejligt mange cykler ind den her gang. Og vi fortsætter så længe, at der er cykler, der vil være op. Så har vi jo en cykelbane bagefter. Og til sidst, så har vi en kategori for bedst café-baser. Jeg passer det, at da vi gik turen rundt her med dommerne tidligere, at det faktisk er en af dommerne, der byggede den her? Det er korrekt, ja. Han hedder Evers, og fra Evers Performance. Og det er cykel, vi har specielt ind hos Unitrade Sales. Bygget med lattergas, så er der rimelig mange hestekræfter på baghjulet, når man skyder af. Og du siger rimelig, hvad... Ja, vi når op til op omkring 30 heste mere, end den er på, så der er omkring 140 heste. Måske. Og hvad er der mere at fortælle om? Det er ikke café-basen, det er vi nok lidt på vej. Ja, vi har stået her og lærer en hel masse op. Nu er det bare, når vi har siddet under hatten. Her har vi en af dommerne, der kommer op med en cykel her. Og en af deltagerne, der er et par cykler med op, det er cykel nummer 8. Thank you.
ikke helt uventet i trikklassen med dig. Og dig har jo været heldig at se lidt rundt omkring, er det ikke rigtigt? Jo, det er rigtigt. Der har været mange steder i år. Vi skal nu på alle trikken. Ja, men den der om min Er der ikke også noget med lukket vand? Kan du fortælle lidt om det, vi har her? Det er en kugle, så er det family, så man kan have to søde piger eller mor, og de kan ramme med motorer fra fabrikken, og så laver man resten selv, som man har lyst til. Og Juri ligger i Tyskland. Hvad er bruset, det kan vi se til? Just what the way you hit the floor. Ooh, baby, can you do it?
Den var kun 41 grader, men vi mangler en check, en temperaturcheck på... Fedt, sådan her kan man filme godt, jo. Det er man kan. Skide smart. Jeg har jo sådan en 10 minutter, før de lukker rigtigt. Ja. Så lige forbi alle bilerne, sådan der. Vi har lige 10 minutter, inden vi lukker rigtigt, ikke? Du skal se. Fuck, jeg er lige ved at kæmpe stærk. Det er sjovt. Ja, okay, hvor er den på? Det er sjovt. Så må man lige få alting med sådan her. Og du har også lige udstillet bilen lige her. Ja, de ringede dagen før, at vi skulle være herude, at man ikke har været ude alligevel. Ja. Eller man ikke har været ude alligevel. Det er ikke skide det, jeg er den ikke det? Er det ikke? Nå, ja. Lige kasser. Jo, jo, jo. Hvorfor kommer I ikke til afterparty? Party. I kommer i aften, gør I? Hvad fanden var det? Popcorn? Det er sgu ikke. Er du galt, der kan jeg få det gulvet her? Åh, fedt. Den gider vel ikke, hva'? Det tror jeg ikke. Ja. Den lille gør ikke bare, den er jo lille. Den er både bare fanden. Ja. Jeg ser, han kører rundt i det. Han er jo sgu, så har han været kørt af. Hov, Alby! Ja? Kom lige her. Du kan se, hvad der var. Var det med dem? Der er ud af mine gode damer herinde, der er der sindssygt mand. Du får spejle. Undskyld. Hvad er det, jeg har? Nej, jeg kan tabe det. Så det... Hvor er... Hvor er Niklas? Jeg ved ikke. Men han har altså... Han har altså... Ja. Men vi aftalte lige, at så kører lidt hver for sig nu her lige til sidst. For nu var der ikke nogen, så skulle vi bare have mest muligt. Nå, okay, det er godt det her, men lige for alt med den fed stand. Det kan bare ikke køre langsomt. Kan den? Nej, eller det kan den godt, men jeg kan ikke køre langsomt. Nej, det er jo også fint nok, jo. Det her, det er mere end fint. Så får man bare sådan et godt åbne, og så kan man... Jeg ved, at hun har spist det ned til halv hastighed. Ja, lige præcis. Det kunne man godt. Ja, det tænkte nemlig også, men nu laver man... Hvis nogle ting skal gøres hurtigt og sådan noget, så sætter man det bare op derhjemme. Til det. Men det er lidt ærgerligt, at der ikke er noget drift, fordi det er sådan meget... Det bliver meget kedeligt på en eller anden måde. Lidt kedeligt, er det ikke det? Det kan godt blive kedeligt. Det er jo fordi, der er så meget. Altså, en af dem er jo fed på sig, ikke? Jo, jo. Men så er der nok, så lige sådan 50, så der skal der noget specielt til, før det bliver rigtig fedt, ikke? Men det kan godt være, det egentlig er fedt. Men jeg ved bare ikke, fordi man, altså så... Og du så den der inde på Vesterbrogade, ikke? Ja, ja, sådan man siger, wow. Eller den der, eller den der. Ja, lige præcis, sådan man tænkte, wow. Men det er det samme, når du ser en skyline nu, så er den ikke noget. Men hvis du bare ser den, så tænker jeg helt sikkert, ikke?
også gang i den her lygte. Så det der. Men hvordan fik I den syne? Sagde de overhovedet ingenting? Jo, lygten var det 2 timer over til. 2 timer? Ja. De fik ikke engang, at det var lovligt. Okay. Med lygten over. Nå. Og der var nogle indholdsdirektiver, vi ikke holdt, og bla bla bla. Plat, men er de klare? Ja, det sidste sagde de, jamen, vi kan ikke finde noget lystyr, vi kan kun finde noget om, hvad hedder de, senere. Nå? Senere. Hvorfor skulle det gøre holde? Ja, i hvert fald, der kørte nogle V8-motorcykler herop, ja, så du det? Ja, det kan det være. Ej, der er sindssygt. Så står de bare der med 600 hestekræfter på en motorcykel. Nej, ja, det er ingen mening. Så er der også lidt fint med bikken. Den der Mondeo, der holder lige derinde. Nå, den er så. Nå, den er så. Åh, oh, det lukker. Det er ikke. Så altså det der med Supraen der, ikke? Ja.
Jeg prøver lige at se, hvordan det ser ud, hvis man bare lige drejer rundt her. Jo. Oh, kom nu, mand. Ja, det kommer så. Prøv at høre den. Seriøst, mand.